Hej, jeg er Claus fra Wilderness Skills. Velkommen til min kanal, hvor jeg denne gang vil fortælle om de her bukser, jeg er på, Clawgear Enforcer. Clawgears Enforcer-bukser de kombinerer alle de vigtige elementer i en moderne kampbuks og avancerede letvægts taktiske bukser. Clawgears Enforcer-bukser de vejer 820 gram. Du kan få dem i 5 forskellige farver. Det er sort, khaki, ral, solid rock og swamp. Og den farve, jeg er på her, det er den, der hedder ral. Bukserne de er fremstillet af en cotton blend ripstop, som består af 65% polyester og 35% bomuld, som er let elastisk. Det vil sige, når nu man trækker sådan her på den korte led, så er det ikke så elastiske, men trækker man nu sådan her på den lange led her, så er det lidt elastiske. Bukserne de har det, der hedder near coating, det vil sige, at hvis man kigger på dem med night vision goggles, så er de lidt sværere at se end almindelige bukser. Og så er der YKK lynlås overalt på dem. Lad os se på dem med lidt mere i detaljer. Hvis vi starter heroppe i livet, jamen, så er der 5 belt loops, som er forholdsvis brede og store. Og med på ryggen her, der er der sådan et rigtig bredt belt loop med et Clawgear logo i sådan noget gummieret materiale. Hvis vi kigger under bæltet her, så er der et dobbelt trykknap her med Clawgear logoet på, og på indersiden der er det beklædt med mikroflis. Det er både behageligt at have på, og det forhindrer også trøjen i at kravle op, hvis nu man har problemer med det. I begge sider der er det justerbart med velcro. Elastisk velcro, som man så kan trække ud her og fastgøre herom på siden, således at bukserne de kommer til at sidde lidt strammere. Hvis vi ser her på indersiden af bukserne, så kan vi se det her mikroflis. Og så her på forsiden ved venstre forlomme, der er der en af de her små indvendige lommer her, hvor man kan have nogle mønter eller noget i. Og så på bagsiden ved højre baglomme, der er sådan en lidt større lomme her, hvor man kan have nogle papirer i, eller eventuelt et pas i. Der er der syet det her Clawgear logo ind, hvor man også har plads til at skrive sit navn på, og så er der en størrelse på den. Det her det er en størrelse large, eller 54 long. Og det er sådan med de her bukser fra Clawgear, du kan få dem i rigtig mange forskellige størrelser, men du kan også få dem i forskellige benlængder. Og Clawgear de leverer 3 forskellige benlængder. De har den der her regular, den er 81 cm. Så har de den, der hedder long, den er 86 cm, og så en ekstra long, som er 91 cm. Og for mig, jamen, der passer en long perfekt. Kigger vi her foran, jamen god, solid YKK-lynlås. Og fortsætter vi ned her i skridtet, så er der syet sådan en kile ind her nede i bunden. Det, man normalt ser, det er, at bukserne lige sådan er syet op her, og så henover, ned over skridtet her. Og det kan ofte gøre, at bukserne de kommer til at sprække, hvis nu man knæler ned eller sidder i hugsiden. Men fordi at Clawgear de har valgt at lave sådan en kile ned, så betyder det også, at man har en noget bedre bevægelsesfrihed. Kigger vi så på lommerne, så har vi her foran, der har vi 2 store, dybe lommer. Og det, der så er lidt værd at bemærke her, det er, hvis du kan se, der er sådan en lille slis her. Det er faktisk en skjult lomme, den findes i begge sider. Den er næsten lige så stor som den konventionelle lomme herude. Der kan man så have sin pung, eller hvad man nu har lyst til. Det, jeg synes, der er rigtig godt med den her, det er, at lynlåsen, når den er lynet ned, så går den helt ned i lommen, og så er den helt væk. Så det gør det altså forholdsvis svært at opdage, at der er sådan en skjult lomme her. Du kan også se, at lommen her, den giver sådan et knæk hernede i bunden. Så hvis man har en lygte eller en kniv med sådan en lommeklips her, så er den forholdsvis nem at sætte i og nem at få fat i. Det betyder også, at når nu man har sat sin kniv eller sin lygte hernede, så kan man stadigvæk få fri adgang til lommen her, uden at blive irriteret af sin kniv eller lygte.
Så har vi lidt længere nede her, der har vi to store lårlommer. Så nogle cargo-lommer, hvis man kan sige det sådan. Herover i højre side, som vi ser, god og kraftig YKK-lynlås med sådan en lille nylon-trækker her. Stor lomme her, som sådan udvider sig lidt her bagpå. Og så hernede i bunden, der er der sådan en lille hul til at dræne vand ud med, hvis nu man får lommen fyldt med vand. Inde her i den højre lomme, der er der sådan en lille ekstra lomme hernede, hvor man sagtens kan placere sin iPhone, eller hvad man nu har lyst til. Venstre side, den er identisk. Den eneste forskel på de to lommer her, det er, at den her lomme, den har altså ikke nogen ekstra lomme. Hvis vi så går ned til knæerne og kigger, så er de formsyde. Så det betyder, at når man knæler ned eller går ned i hugsædene, så følger bukserne med. Det er altså ikke noget med, at de begynder at løfte op her i underbenet her. Super lækkert at have på. På indersiden, der er der plads til knæpude, og det her område her, lige omkring knæet, det er også lavet med dobbeltstof, så det er ekstra holdbart. Og det, der er rigtig godt med det her ripstop, det er jo, hvis du får en revne i det, jamen så bliver den holdt inden for de her små firkanter, som stoffet det er lavet af. Hvis vi så fortsætter længere ned, så har vi et justerbart område hernede i bunden. Lille stykke bungee-kort her, som går hele vejen rundt omkring buksebenet. Det kan låses med sådan en lille plastiklås her, som er fastgjort til bukserne, som ikke mister den. Og så er der sådan en lille kanal her, hvor at den her bungee-kort, den kan løbe rigtig nemt. Så det er bare at trække til, og så ellers fold buksebenet op. Sådan her. En anden feature hernede i bunden af bukserne, det er, at der er sådan en lille krog til snørebånd. Den sidder her foran. Så der kan man altså hugge den her krog ned i sit snørebånd. Sådan. Og så hermed forhindrer bukserne i at løfte sig, når nu man bukker sig ned, eller går i knælene, eller i hugsæderne. Det, der er lidt smart, eller en lille smart detalje, det er, at man faktisk kan skjule krogen her under sådan et lille stykke webbing, der er syet henover. Så at, hvis ikke man har lyst til at bruge den, så undgår man i hvert fald, at den hænger fast i snørebåndet. Hvis vi kigger bag på bukserne, så har vi to lommer her, baglommer, igen med lynlås YKK, og så sådan en lille webbing-trækker her. Og som du kan se, så er der sådan et lille stykke stof, der er syet hen over lynlåsen her for at beskytte den. Lidt højere op her, der er der sådan to webbing-øjer. Det kan du så bruge til at sætte en karabin eller noget i, hvad du nu har lyst til. Eller hvis du har en lanyard, så vil du så sætte krogen her, så den ikke hænger og dasker. Helt heromme bagpå, på begge sider, der er der igen en lille bitte ekstra lomme. Der kan man enten have en kniv eller en lygte, eller hvis man har sådan et dobbeltstak 9 mm magasin, så passer det også i. Lommen her, den er forstærket heroppe i toppen med sådan et stykke kraftig webbing, der gør, at den ikke falder sammen, og at det er sådan forholdsvis nemt, hvis man har noget med sådan en lille lommeklik på, til at kunne sikre den her. Jeg har hen over sommeren brugt de her bukser fra Clawgear. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig behagelig bukser at have på. Den er lidt kraftig i stoffet, og hvis der bliver forholdsvis varmt, så kan man godt begynde at svede. Men jeg vurderer, at det er en all-round buks, som du kan bruge i alle 4 sæsoner. Også om vinteren, i og med at stoffet det er sådan forholdsvis kraftigt. Bliver det nu alt for koldt, jamen, så kan du selvfølgelig tage et tyndt inderlag på nogle lange underbukser, eller hvad du nu har lyst til. Super, super lækre og behagelige bukser at have på. Hvis jeg skal fortælle lidt om de fordele og ulemper, som jeg opdagede ved bukserne, jamen, så lad mig starte med ulemperne. Jeg kunne godt tænke, at der var sådan her lille ekstra lomme i cargo-lommen hernede på låret,
i den venstre side, ligesom der i højre side, så kan man få lidt mere orden i de ting, man nu stopper ned i lommen. Ellers så er det nogle super gode lommer. Så har jeg også lagt mærke til, at hvis nu man skal til at lave nogle ting sådan lige under bæltestedet, jamen, hvis man så har et tyndt bælte på, ikke de her riggerbælter, men et tyndere bælte, når så man begynder at lege lidt med lynlåsen her, så har jeg oplevet at en del gange, at den nederste knap her, den altså åbner sig. Det er ikke gældende med de tykke riggerbælter her, men de bælter, der er noget smallere, der har jeg oplevet, at der kan altså godt åbne sig, og så har man sådan forholdsvis et stort hul, når man er færdig med det, man nu skal lave. Det kunne man måske undgå, hvis nu knappen havde været sådan en anelse kraftigere i selve den her klikfunktion eller holdefunktion dernede. Hvis jeg skal fortælle om, at de er gode ting, og dem er der en hel del af, jamen, jeg synes stoffet her, det er super lækkert, det er meget behageligt, meget blødt at have på. Det er en meget lydløs buks, den larmer ikke særlig meget, når man bevæger sig rundt. Den er godt vandafvisende. Den er selvfølgelig ikke vandtæt, men bukserne de er sådan forholdsvis vandafvisende. Så jeg også godt lide lommerne, at der er lynlås på næsten alle lommerne, både på de store kargolommer på siden, men også de skjulte lommer her, og så selvfølgelig på baglommerne. Rigtig, rigtig godt. Derudover så er selvfølgelig, at der er YKK-lynlås overalt, det er også et godt tegn på kvalitet. Der er gode syninger på bukserne. Alle de steder, jeg har kigget, der hvor der er brug for forstærkning, der er der enten dobbelt eller tredobbelt syninger, så der er heller ikke noget at komme efter her. Rigtig, rigtig godt. Der er rigtig mange gode detaljer på bukserne, blandt andet den her krog nede ved buksebenene, som kan dækkes med det her lille stykke webbing. Så hvis ikke du ønsker at anvende den, så fanger den ikke et snørbånd utilsigtet. Det synes jeg, det er en super lille lækker detalje. Ellers generelt, så synes jeg, det er en super lækker buks, som er meget velsiddende og meget behagelig at have på, med rigtig store lommer, som du kan fylde op med alverdens ting. Hvis jeg skal give bukserne en karakter på en skala fra 0 til 10, hvor 10 er det bedste på prisen, så får den en klar 8. Jeg kan finde den til omkring 830 kroner online på nettet, og det synes jeg, det er en fair pris. Der er måske sådan lige i den høje ende, men det er min egen personlige mening. Skal jeg give den en karakter på kvaliteten, så er det en klar 9'er. Det er et uovertruffen kvalitetsvalg af stof. Syningerne, dem er der ikke noget at komme efter. Jeg kan godt lide alle de her gode detaljer, som er på bukserne. YKK-lynlås osv. Og så også det her med, at den har den her kile syet ind i skridtet. Skal jeg give den en karakter på brugbarhed, så er det også en klar 9'er. Bukserne de gør lige nøjagtigt, hvad de lover. Super, super lækker bukser med rigtig, rigtig mange detaljer. Gode, store lommer med YKK-lynlås på næsten alle lommerne, således at man ikke taber sine ting. Jeg er super tilfreds med dem. Så jeg har ikke nogen problemer i at kunne anbefale de her bukser, som jeg synes er rigtig behagelige på. De er meget velsiddende. De er ultra, ultra lydløse, når man bevæger sig rundt i dem. Og sådan et rigtig godt blødt stof. Så ingen problemer med min anbefaling til dig, hvis du skal bruge de her bukser. Og det gælder både, hvis du skal bruge dem til civil brug, eller i et mere taktisk miljø. Det var, hvad jeg havde at sige om de her bukser fra Clawgear Enforcer. En super lækker buks. Tak fordi du kiggede på. Jeg håber, du abonnerer på min kanal og ser mine kommende videoer. Vi ses. Hej.